God tirsdag. Klokken er 11 nu. Laver ikke noget. Jeg ligger og ser Paradise Hotel. Det har jeg ikke rigtig set. Det er meget sjovt at se. Jeg ved godt, hvad det går ud på. Det kommer ud sådan et lækkert hus. Jeg kender ikke sådan spillet. Nej, det er jo ikke bare, der er et eller andet spil, man skal vinde en halv million eller sådan. Jeg tror også nogen hører gule kugler, de skulle smide og truskæft eller andet her løg. De skulle de så lige starte med at kunne smide og vende nogle penge. Lad os smøre op to lækkerstrande op. Så skal jeg noget spise hver dag. Så altså, jeg er jo så på førtidspension, så jeg er jo ikke på vej til et andet fantastisk. Nej, jeg er jo ikke i gang med at starte et eller andet spændende uddannelse. Jeg skal ikke starte et eller andet firma, så det kunne man jo nå og noget. Så det skulle være, men det kræver altså penge, koster penge og tjener penge. Det er svært at starte et eller andet forretning, når man har nærmest 0 kroner eller så. Det er nemmest at starte et eller andet, sådan en café, bar, spisested, hvis man er kendt. Så kommer folk fordi, og ser en, fordi man er kendt. Så nu havde jeg Mongos bar eller sådan. Mongos spisehus, Café Mongo eller sådan. Så der burde jeg skulle gøre det, jeg har ikke tænkt mig at stå op og sælge promitid på at stå, sælge fadøl og kaffe og sådan. Jeg synes heller ikke, så er det godt, at folk skal drikke deres penge op, ja. Mange unge, de har kæmpe problemer, også fordi de har gjort, de går ud og drikker 800 kroner op i byen. Går på café og sidder og bruger nærmest 1000 kroner. En fredag lørdag aften der, og så 1000 kroner, man kan købe mad hele måned i Lille. Det er unge, der bliver grebet af stemningen, fordi de er unge og livsglade og sådan. Kommer de så til at bruge 700-800 kroner på fadøl eller så. Det er grebet af den gode stemning på byen, når man sidder og har det sjovt på en café. Men jeg har man 2.000 kroner tilbage til en måned til mad og sådan. Under 2.000 tilbage i måned, så er det altså ikke særlig godt at bruge 800 kroner på en aften. Så det er det, man gør, hvis man er ung og sådan. Så mange penge, der har jeg ikke. Men jeg er så ikke endt som en eller anden gammel rig alkoholiker. Mange mænd på min alder, de har brugt deres penge til at blive til at drikke.
de har brugt deres velstand til at drikke helt vildt. Mange, du kan bruge 5-10.000 om måneden på vin og alle mulige ulike sundere. Der er også mange, der gør, de køber jo vin for 10.000 kroner, så har sådan en lille vindsamling. Hvis man har mange millioner kroner, så er det ikke meget at købe 50-100.000 kroner blandet vin, jo. Det er ligesom, vi andre går ned og køber for 500 kroner for vin. Så køber de så for 50.000. Så, men nu vil jeg spise den her.